Jeg hedder Bo og er direktør i JK Elteknik. Vi er et stærkt team med over 90 års samlet erfaring inden for tv-inspektionsudstyr, slamsuger og tekniske artikler til kloak- og entreprenørbranchen. Vi kender branchen indenfra, og vi ved, hvad der fungerer i den virkelige verden. Vores løsninger bliver til i mødet mellem teknik, erfaring og dialog. Vi er tætte på vores kunder, og så altid klar til at yde hjælp, support og en god service. Vores arbejde stopper ikke, når salget er lavt. Det er her, det begynder. Vi ønsker at sikre en god og langvarig relation til vores kunder, da det er med til at gå til naturlige valg, når der igen skal handles nyt udstyr. Vores leverandør er verdensførende inden for deres felt. Vi vælger leverandører, vi stoler på, fordi vores kunder skal kunne stole på os. JK Elteknik handler om mere end salg. Det handler om mennesker og relationer, og om at gøre en forskel hver dag.